Kære Michael Berthelsen, kære tv-seere. Det er jo altid dejligt at sidde med ved bordet, når kokken serverer en ny og spændende ret. Særligt når man allerede kender ingredienserne. Men når jeg er mødt op her i aften i DR's imponerende Studio 12, så er det først og fremmest, fordi min samvittighed ikke tillader mig andet. Man siger jo, at folk har de politikere, de fortjener. På samme måde kan man sige, at et folk har de tv-værter, de fortjener. Og hvor er jeg dog glad for, at vi fortjener Michael Berthelsen. I en ære, hvor den teknologiske og digitale udvikling har mangedoblet udbuddet af tjenester og medier, så har vi brug for hegnspæle. Vi har brug for sigtelinjer. Vi har brug for vantro, når den kulturelle drøvel bliver som sandpapir. Michael Berthelsen, du er sådan et tro. Men ikke nok med det. Du er også vandbæreren, der løfter troet, mens vi andre lapper vandet i os. Og du gør det uden at brokke dig. Det minder mig om et digt, som den engelske forfatter G.H. Lawrence skrev et år før sin død. Selvmedlidenhed hedder det i min danske oversættelse. Jeg har aldrig set et vildt dyr have ondt af sig selv. En lille fugl vil falde dødfrossen ned for en gren, uden nogensinde at have ondt af sig selv. Du, Michael Berthelsen, du har aldrig ondt af dig selv. Uanset hvilke forhindringer du løber ind i på din vej gennem medielandskabet. Jeg har ladet mig fortælle, at du med en vis angst og bæven prøver at vende tilbage til skærmen efter nogle år som kulturredaktør på DR2. Det er en anden årsag til, at jeg er her i aften. Jeg har brug for at indgyde dig mod. Som Patton, den amerikanske pansergeneral, sagde til sine mænd forud for D-dagen den 6. juni 1944. Den sande helt er manden, der kæmper, selvom han er bange. Du skal nemlig nok klare den. Den 11. times værste konkurrent er ikke en eller anden amerikansk sitcom på kabelnettet. Den værste konkurrent, det er søvnen. Når klokken slår 23, så er alle danskere, som regel i hvert fald, trætte efter en lang arbejdsdag. Og det bliver ikke nogen dans på roser at holde os alle sammen vågne. Jeg har til spurgt mig selv, om der er et så lille land som Danmark, findes folk, som er dygtige nok til at fylde den sene aftenflade ud. Måske er der kun én person, der kan. Og jeg tror ikke, det er nødvendigt at gentage hans navn. I min egenskab som kulturminister, så er det mig en meget stor fornøjelse at kunne byde Michael Berthelsen velkommen tilbage hjem til TV. Det er på skærmen, du hører til. Du er blandt venner nu. Jeg erklærer hermed TV-programmet den 11. time for åben. Tak. God aften og velkommen til den 11. time. Jeg vil gerne starte med at takke de psykologer og terapeuter, der har gjort det muligt, at jeg kan sidde her i dag. Så vil jeg også godt takke seerne, der allerede inden vi har haft premiere på programmet, har sendt e-mails, breve, blomsterbuketter. Uden jer, så var der ikke nogen at sende til. Og så vil jeg gerne takke kulturministeren for den tale, de meget stærke ord, som det er noget, der lige skal bundfælde sig. Men vi skal i gang med programmet, og der er modeuge i den her uge i København. Og det er bestemt noget, vi vil beskæftige os med her i den 11. time.
Stine Goya, du er en af modeugens helt store profiler. Du er stylist på det største modeshow i Bella Centeret. Men der, hvor der er allermest pres på dig i den her uge, det er, når du for første gang som designer lancerer din egen kollektion. Den har titlen Confetti. Ja. Og jeg vil gerne starte med at sige tak, fordi du har haft tid til at komme herind. Tak fordi jeg måtte. Det må være den mest travle uge i dit liv. Det må man sige, ja. Det er, jeg tror faktisk aldrig, jeg har været ude for noget lignende. Måske har jeg været lige så nervøs som dig, jeg ved det ikke helt, men... Modeugen er jo et sted, hvor hele den danske modeverden og hele den danske modepresse og den internationale presse kommer for at se, hvad der sker. Og de skal vurdere dine ting. Ja. Det kan jo selvfølgelig godt være lidt, man kan godt få sine små præstationsangste, men ja, det gør de. Og blandt andet også, der kommer en masse mennesker fra Skandinavien og noget af Europa, men de kommer for at vurdere, om jeg har fat i det rigtige, eller de kan i hvert fald have en mening om det. Modeugen giver jo nogle fingerpege om, hvad der bliver tendenserne, ja. og det vi taler om her, det er, hvad er det, vi kommer til at se i efteråret, vinteren? 07-08, ja. 07-08. Ja. Og du har taget noget med, som du selv har designet? Ja, vi har udviklet en pelshue, som er den her, ja, som du kan se. Er det en hue? Ja, det er ligesom, den er lavet ud fra en klipning. En korthåret klipning. Nu ved jeg ikke, om du viser den rigtigt. Så det er ligesom en peruk? Ja, det er ligesom en peruk. Det er ligesom en fortsættelse til, at der har været vist utroligt mange perukker her i efteråret og vinteren i det her år. Så er det ligesom i modeserier, der har været gjort sig meget med korthåret røde perukker eller sorthåret perukker. Er det også til mænd? Det er nemlig til mænd. Og det der er en mande en. Den er til herrer, og den kan også laves til kvinder. Er det noget, man må prøve? Jeg vil meget gerne se det. Meget gerne se det for dig. Hvad er det for et dyr, det er lavet af? Det er en mink. Ja. Okay. Jeg synes, den skal ligesom sidde lidt til. Ja, undskyld. Ja. Nej, men den skal sidde sådan til, som om det nærmest var en frisyre. Ja. Ja. Det har ikke noget med dig at gøre. Nej, men prøv lige at høre. To sekunder. Ja. Det er kulturministerens tale, der kører lidt i hovedet på mig. Jeg kan ikke gennemføre det her. Undskyld. Ja. Er ministeren gået? Hvor er kulturministeren? Michael? Det, jeg har det mest med for tiden, her hvor jeg går og venter på at gå i gang, det er helt klart, hvad skal man sige, premieren. Når jeg forestiller mig det nu, så er det, jeg frygter mest, det er sådan set den første aften, vi sender. Okay. Men så lad os prøve at tage den. Ja. Hvad sker der den første aften i dit scenarie? Hvad er det, når du gennemspiller den? Hvad kendetegner den? Jamen, der vil der sidde en masse mennesker og prøve at finde ud af, hvad er det her for noget? Ja. Mm-hmm. Vi sender ret sent om aftenen. Ja. Så jeg forestiller mig egentlig, at at den seer er meget koncentreret. Mm. Og egentlig... Prøv at komme med her. Nu er vi seeren her. Nu sidder vi herovre.
Så nu skal vi være i dig. Det er jo derfor, du er her. Ja. For det handler om dig, ikke? Jo. Så nu stiller jeg mig herom bag ved dig, så du ikke indstiller dig på mig. Ja. Så nu er du den her seer. Ja. Mm. Bare snak videre. Du er den her seer. Familien er gået i seng, og han har set et par trailere. Nå, nu er Michael Bertelsen tilbage. Kan jeg vide, hvad der sker? Ja. Kan jeg vide, hvad han har oppe i ærmet? Ja. Jeg kan huske, der var en gang et eller andet, hvor han virkelig gav den gas. Ja. Ja. Så nu sidder du her, og er den seer. Og du tænder for fjernsynet eller zapper over. Du har sådan indrettet dig lidt hyggeligt her. Du ved, at konen og børnene sover, ikke? Ja. Ja. Men jeg er måske også lidt træt. Du er også lidt træt, ja. Ja. Så du tænker, hvis ikke der sker noget, så går jeg på computeren, eller også går jeg i seng, eller et eller andet. Ja. Mm. Hvad tænker du mere? Jamen, jeg tænker, det har været en lang dag. Eller? Ja, det har været en lang dag, og det må heller være lidt. Der må heller være lidt gang i den, eller hvad? Ja, hvad tænker du? Ja. Altså at det skal være mening. Det skal være min tid værd. Jo, ja. Ja. Og også kan man sige, at hvis det har været en lang dag, så og måske en dag, hvor der ikke er sket det helt store, ja, så kunne det egentlig være meget rart lige, ja, inden man skulle sove, og få en oplevelse. Ja. Eller, ja. Ja. Mm. Altså lidt få ja. Så nu går han i gang derinde. Ja. På showet. Ham Michael der. Hvad tænker du så? Han er blevet ældre. Ja. Han er blevet ældre. Er der mere, der kommer til dig lige nu som seeren, der sidder der i sin lænestol lidt sidst på aftenen og tænder op for det der? Jeg vil jo gerne mærke, om han ligesom, hvordan han har det. Ja. Om han er nervøs. Pejler. Ja, du mærker, om han er lidt nervøs, ja. Og hvad vil han egentlig? Hvad vil han? Ja. Det er det store spørgsmål, du har. Ja. Ja, hvad vil han? Når han nu stjæler min tid. Ja. Hvad er det så, han vil bruge den til? Så prøv at komme over og sidde her, ja, i din egen stol. Så nu sidder du her på premiereaftenen, og du har en fornemmelse af... Der vil jeg nok sidde derovre. Okay, jamen det kan du gerne. Ja. Du sidder her på premiereaftenen. Ja. Og du har en fornemmelse af, hvad det er, forventningerne er derude i lænestolen nu. Ja. Mm. Der sidder en derude, og han tænker, at han er nok blevet lidt ældre. Og det er som ret stille, det her. Er det for seriøst? Er det så, det bliver søvndysende? Hvad sker der sådan lidt? Hvilke tanker eller følelser mærker du lige nu? Men altså, jeg har lavet tv-programmer før, ja, men som så sige, det jeg skal lave nu, ja, er så altså noget, jeg aldrig har prøvet før. Ja. Altså, jeg skal sende direkte. Jeg skal sende 3 gange om ugen. Ja. Og så samtidig så er der jo enorme forventninger til det, ikke? Ja. Og så langsomt kan jeg nu mærke, at jo tættere det sådan nærmer sig, så får jeg mere og mere... Altså, hvad vil du kalde det? Præstationsangst. Så? Er det præstationsangst, ja, du synes, du har? Ja, meget voldsomt. Meget voldsomt. Ja. Prøv at beskrive det lidt, hvordan det påvirker dig. Jeg går hele tiden og tænker på, hvad det værste, der kan ske, er. Ikke? Ja. Okay. Og det er, at folk siger, at, ligesom, at han er totalt færdig. Han lavede nogle gode ting engang, ja, men han kan ligesom ikke længere. Nu er han blevet... Okay. Hvis det ikke er helt op på de høje navler, ja, og jeg enten... at det, ja, gør meget ondt på mig, eller det, ja, er helt fantastisk, så bliver det ikke godt, ikke? Nej. Altså, det er sådan noget, som skuespiller får hjerteslag af. Det var det, Dirch Passer døde af.
Så lad os prøve at skifte perspektiv, hvis du kommer med her op på. Ja. Se, nu er vi oppe hos Plommer. Ikke? Ja. Og han er jo godt klar over, at det her projekt kører af stablen, ikke? Ja. Mm. Så nu skal du kigge på mig. Nu skal du kigge på seeren. Ja. Og på Michael. Ja. Og showet, der lige er startet. Ja. Så nu er du kendt Plommer. Hvad tænker han? Hvordan skal det her dog gå? Ja, hvordan skal det her gå? Hvad er det i gang i? Hvad tænker han mere? Det kan måske blive til noget. Det kan også være, at, ja. At det ikke gør. Ja. Hvad er Kenneth Plommers største interesse lige her den 5. februar, når vi blænder op? Hvad vil han gerne have? Jamen det er, at det går godt. Det går godt. Ja. Hvad vil det give ham? Jamen, det vil give ham noget, han har hårdt brug for. Ja. Som er? Jamen, succes. Succes. Hvad er det for nogle følelser? Angst? Ja. Ked af det? Ja. Sur? Ja. Skuffet? Ja. Hjælpeløs, magtesløs, afmagt? Ja. Dårlig samvittighed? Ja. Andre følelser? Selvhad. Jeg er jo enormt tiltrukket af, for eksempel, at optræde i fjernsynet. Jeg elsker det, altså, men jeg frygter det også, kan man sige. Ikke? Jeg frygter også det øjeblik, hvor jeg skal sidde inde i fjernsynet. Jeg er også angst for fiasko, ikke? Altså angst for, at jeg har lavet ting, som var meget vellykkede, som folk har været meget glade for, og nu er jeg også nervøs for ikke at kunne, hvad skal man sige, indfri de forventninger, der er til det her. Det handler om, det er, at i en problematik, som du har haft en præstationsangst, ja. Mm-hmm. Hvis du forestiller dig en skov med en masse træer, og hvert et træ kan være et problem, en følelse i den præstationsangst. Det jeg gør med dig nu, det er, at jeg simpelthen går ind og fælder de forskellige træer. Sådan så du kan vandre frit ud af skoven. Men er der så en skov tilbage? Der vil jo være nogle gode træer også. Der vil være nogle dejlige, friske træer også. Ja. Mm-hmm. Den her terapiform, det er sådan lidt anderledes terapiform, end du måske har prøvet før, fordi jeg holder meget af at gøre noget, der er anderledes. Ja. Nu skal du høre, kære Michael. Jeg starter med en lille leg sammen med dig. Ja. Og det jeg gør, det er, at jeg siger én sætning. Og det du skal så, det er, at du skal bare fortælle mig i ord, hvad der falder dig ind. Når jeg spørger dig om den sætning, og det er det er den samme sætning, jeg spørger dig om hele tiden. Okay. Og så siger du bare til mig, det der falder dig ind, enten en kort sætning eller et ord. Mm-hmm. Du må ikke gentage det samme ord, men gør du det, så går jeg lige ind og hjælper dig. Okay. Okay? Ja. Mm-hmm. Så jeg starter ud med at spørge dig, hvordan har du det egentlig med præstationsangst? Det er en udfordring. Mm. Så hvordan har du det med præstationsangst? Jeg kunne godt tænke mig ligesom at vinde over den. Aha, ja. Hvordan har du det egentlig med præstationsangst? Forfærdeligt. Okay. Så hvordan har du det med præstationsangst? Jamen, det er noget, jeg kæmper meget med den. Mm. Så hvordan har du det med præstationsangst? Jamen, det kan jo...
Det er jo virkelig noget, altså synes jeg, når man virkelig har det, så er det jo det er rædselsfuldt. Mm. Så hvordan har du det med præstationsangst? Jeg vil gerne udradere det. Hvordan har du det egentlig med præstationsangst? Det skal overvindes, før jeg ligesom kan blive glad for mit arbejde. Okay. Hvordan har du så med præstationsangst? Jamen, jeg har det sådan, at det skal ikke have lov til at altså, få mig ned med nakken. Så bare hold fast i den følelse der i kroppen. I armene, på overfladen af armen. Nu skal du gøre det ordentligt, nu skal du gøre det ordentligt. Så prikker jeg min finger her i panden, så bare lad dig gå tilbage til et tidspunkt tidligere i dit liv, hvor du havde den samme følelse. 10, 9, 8, yngre, 7, 6, 5, helt tilbage til en anden gang, hvor du havde den følelse. Nu skal jeg gøre det ordentligt. 4, 3, 2, 1. En følelse, nu skal du gøre det ordentligt. Når der dukker et eller andet op, så fortæl mig, hvad der sker der. Jeg optrådte meget som barn, ja. Fordi jeg kunne gå oven på mine tær. Ja. Altså jeg kunne... Så er der en bestemt situation, hvor du gik på tæerne. Hvor gammel er du der? Jeg har været 4-5. Ja. Og hvad er det for en følelse, den dreng på 4-5 år, der går på tæerne lige der, før han skal til at gøre det? Hvad er det for en følelse, han har? Jamen, det er, om jeg ligesom kan holde mig. Kan jeg gøre det godt nok? Ja. Ja. Mm-hmm. Kan jeg gøre det godt nok? Jamen, jeg tror, at siden jeg var helt lille, jeg gerne ville vise, at jeg godt kunne klare mig. Ja, at du godt kunne klare dig. Og forestil dig så, at du tager den 4-årige dreng, får en pude her. Så forestil dig, at det er den 4-årige dreng, du giver et kram, som den voksne person, du er i dag. Ja, den lille Michael, som godt kunne lide at performe. Så hvad vil du fortælle ham? Den lille 4-årige Michael, som han kunne få, hvad ville være godt for ham at høre? Jamen, du behøver ikke at anstrenge dig så meget. Du behøver ikke at anstrenge dig så meget. Hvad mere? Du er god nok, som du er. Ja. Ja. Du kan ikke... Du skal bare være dig selv. Ja, altså lige meget, hvor meget energi du bruger, så kan du ikke... gøre alle tilfredse. Nej. Godt. Så hvis vi skulle lave en positiv sætning til Michael her i dag, fra fortiden, en lille hilsen, noget han kunne tage med sig. Hvad skulle det så være? Jamen, du skal ikke være nervøs. Du skal ikke være nervøs. Du skal nok klare den. Du skal nok klare den, ja. Så bare forestil dig, at du tager den der lille 4-årige dreng og lader ham smelte sammen dybt ind i dit hjerte og blive en del af dig. Vi tager lige en tur til. Okay. Og så gør du det bare samme som mig, okay? Ja. Ha. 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 Hi. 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 Så skal vi til at lege en anden leg. Men inden vi går i gang, der skal jeg lige bede dig om at samle begge dine ben. Og læn dig tilbage. Ja. Og luk dine smukke øjne. Skal jeg kigge? Nej, bare luk. Bare luk øjnene. Og så gå ind og mærk den situation,
hvor du sidst havde præstationsangst. Og når du mærker den inde i dig, så åbn dine øjne igen. Nu åbner fingrene, og så siger du efter mig. Selvom jeg har denne præstationsangst. Selvom jeg har denne præstationsangst. Accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Ja. Det er den sætning, du hele tiden skal sige sammen med mig, og der bevæger vi os herop frem og går ned igennem kroppen. Ja. Så vil jeg gerne høre dig. Jeg laver en skala fra 0 til 10, hvor 10 er det værste, og 0 det er så følelsen sluttet. Okay? Ja. Så hvor meget bzzzt op imod 10 har du på præstationsangst lige nu? Der er en 7. Flot. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Og vi siger den bare sammen. Ja. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Du æber efter mig. Kom. Så tager du denne hånd ned. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Godt herud på øjenbrynets yderkant. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har denne følelse af præstationsangst, accepterer jeg mig selv fuldt og helt. Thank you.